Trekantbrand hastede torsdag formiddag ud til en adresse på Oktobervej, hvor der var melding om ild i kolonihavehus. Ifølge indsatslederen ved Trekantbrand var branden startet i et aftræksrør til husets brændeovn. Branden nåede brede sig til husets yderbeklædning. Brandvæsenet fik hurtigt bugt med branden, efter husets ejer selv havde forsøgt at slukke den. Branden efterlader større skader på husets yderbeklædning.